Udover at være lektor på Institut for Psykologi ved Syddansk Universitet, så er jeg også seniorforsker på arbejds- og miljømedicinsk klinik, hvor jeg forsker i arbejdsrelaterede traumer. Og det, der ligesom bringer mine ansættelser sammen, det er en optagethed af to overordnede spørgsmål. Nemlig først og fremmest, hvad er et traume? Og nummer to, hvad gør det ved os? Og derfor er jeg så også rigtig glad for at have fået den her bevilling fra Danmarks Frie Forskningsfond til mit projekt No More Gatekeeping Vulnerability, der handler om den nye generation af traumerelaterede lidelser, fordi det giver mig mulighed for at dykke ned i de spørgsmål over den næste 4-årige periode. Når det er de spørgsmål, som jeg er optaget af, så er det også meget naturligt, at omdrejningspunktet for den forskning, som jeg laver, det er PTSD-diagnosen, eller den posttraumatiske stressreaktion, som der blev sagt her til at starte på. Og det var fint, du lige nåede at nævne Vietnam-veteranerne, for det var den del af mit oplæg, jeg var nødt til at skære ud, da jeg skulle have det ned på 20 minutter. Så det var rigtig godt. Men PTSD-diagnosen, det er en særlig diagnose på flere forskellige måder. For det første er det en meget ung diagnose, vil jeg sige, fordi den kom til Danmark i starten af 90'erne, ligesom jeg selv gjorde. Men den er faktisk en lille smule ældre end det også, og den startede i 1980 i en amerikansk diagnosemanual, hvor den blev optaget som lidt et brud med den eksisterende tradition for mentale lidelser i diagnosemanualen på det tidspunkt her, som man havde tradition for at beskrive alene ved hjælp af deres symptomkonstellationer. Så det kender vi fra angst og depression og skizofreni. Dem beskriver vi ved hjælp af deres symptomer, uden at beskrive mekanismerne for, hvordan de opstår. Men posttraumatisk stress er anderledes på den måde, at man har den foreslåede sygdomsmekanisme integreret i diagnosen. Og det er det, som vi kalder som kriterie A eller gatekeeper-kriteriet, som det hedder i de faglige diskussioner. I Danmark der bruger vi en diagnosemanual, der hedder ICD-10, som vedligeholdes af Verdenssundhedsorganisationen. PTSD blev indført som sagt i starten af 90'erne og har ikke været revideret siden på det her tidspunkt. Og den måde, som det lyder på, det her kriterie A eller gatekeeper-kriteriet, det er, at man skal have været udsat for en exceptionel svær belastning af katastrofekarakter, som vil medføre symptomer hos næsten alle. Det er den beskrivelse, som der afgrænser, hvad vi anerkender for traumatisk nok til, at man kan få en posttraumatisk stressdiagnose, hvis man også har de øvrige symptomer. Og de øvrige symptomer her i kort er nogen, som der er karakteriseret ved, at man har invaderende erindringer eller genoplevelsessymptomer, som stammer fra hændelsen her. Det kan være noget, hvor man ufrivilligt kommer til at tænke på hændelsen, den trænger sig på, selvom man laver noget andet, eller helst ikke har lyst til at tænke på den. Og det kan ske nogle gange op til flere hundrede gange om dagen og være meget belastende for dem, som det går ud over, for der kan være stærke følelsesmæssige og fysiske reaktioner associeret med det. Og det kan også se ud som mareridt i løbet af natten. Dertil hører også, at der er et andet kriterie, der handler om undgåelsesadfærd, hvor man typisk vil forsøge at undgå at påminde sig om traumet, både i form af at komme de steder, som der minder om traumet, men også ved at undgå tanker eller følelser, der er relateret til traumet. Og det kan gøre, at man kommer til at leve et meget indskrænket liv som PTSD-ramt. Og det sidste sådan karakteristiske symptom for posttraumatisk stress, det er et øget alarmberedskab. Så det ser ud som om, at man hele tiden går rundt og er på vagt overfor, om der kunne ske noget nyt og farligt, som man ikke har forudset, og kan se ud som en forøget forskrækkelsesreaktion. På nuværende tidspunkt, og det er et ret spændende tidspunkt at være traumaforsker, for der er nemlig kommet en revision af den her diagnosemanual inden for den relativt nye fortid. Verdenssundhedsorganisationen har udgivet ICD-11, som er den nye diagnosemanual, som også skal implementeres i en dansk sammenhæng. Og her har man altså lavet nogle ret bemærkelsesværdige forandringer, når det handler om de her traumerelaterede lidelser. Vi er nemlig gået fra at have PTSD-diagnosen som den eneste, der har den her eksplicitte forankring i en hændelse, der er sket forud for syndromets udvikling, til at have et helt kapitel, der handler om trauma- og stressrelaterede lidelser nu. Det, der også er sket, det er, at der er sket en rimelig stor ændring i det, som vi kalder gatekeeper-kriteriet, der altså beskriver, hvad det er, man skal have været udsat for, før man kan få en PTSD-diagnose. Gatekeeper-kriteriet i den her nye generation af traumerelaterede lidelser lyder nemlig, at man skal have været udsat for en eller flere hændelser, som er ekstremt truende eller forfærdelige. Og det repræsenterer jo en forholdsvis stor åbning i forhold til den beskrivelse, der var i ICD-10. Det, som der også er sket, er, at vi udover at have den klassiske posttraumatiske belastningsreaktion, som man ser i toppen her, er, at vi har fået en ny diagnose også, som kaldes kompleks PTSD. Og det er en lidelse, hvor man i tillæg til de her posttraumatiske stressreaktioner kan have nogle mere gennemgribende forstyrrelser i den måde, man regulerer sine følelser på. Man kan have svært ved at falde ned igen, efter man har været ophidset, eller man kan have svært ved at være i kontakt med sit følelsesliv i det hele taget. Man kan have problemer med at have et vedvarende negativt selvbillede, og problemer med at være tæt på andre, enten i sit privatliv, men på faktisk også på en måde, så det gør det svært at fungere på arbejdsmarkedet. De her diagnoser blev offentliggjort i 2018.
Danmark skrev sig op til at indføre dem i praksis i 2019, og efter at indsendt den her ansøgning her, så valgte man at pausere indførelsen af de her nye diagnoser i ICD-11 på grund af den aktuelle politiske og økonomiske situation. Så det er altså status, som det er nu, men det ændrer i hvert fald ikke på, at der stadigvæk er en række interessante spørgsmål, som den her nye diagnose eller de her nye ændringer her stiller til forskning. Og mit projekt beskæftiger sig med tre af dem. Der er helt overordnet set spørgsmålet om, hvor mange der lider under PTSD-symptomer. Og så er der spørgsmål relateret til den her udvidelse af det såkaldte gatekeeper-kriterie om, hvad skal vi egentlig nu til at behandle som et potentielt traume. Og så det sidste, der handler om, hvordan skal vi finde de her mennesker, som er PTSD-ramte. Starter vi fra en ende af, så kan vi se på det kort, som jeg har taget med her, at Danmark efterhånden er et af de eneste lande tilbage i Europa, hvor vi endnu ikke har fået lavet en repræsentativ befolkningsundersøgelse af, hvem der er udsat for potentielt traumatiserende hændelser i Danmark, hvor ofte de forekommer og hvilke der forekommer, og hvem der efter deres egen rapportering er plaget af symptomer på posttraumatisk stress, efter de har oplevet en potentielt traumatiserende hændelse. Og det gør det jo i sagens natur vanskeligt at behandlingsplanlægge eller kapacitetsplanlægge for, hvad for et behov der er for behandling af posttraumatiske stressreaktioner. Hvis vi kigger lidt på de estimater, som der er tilgængelige, så har vi et estimat om, at der er ca. 1% af befolkningen på via sundhed.dk, som estimeres til at have PTSD på et hvilket som helst tidspunkt. Men ser vi til nogle af de undersøgelser, der er lavet, blandt andet den største undersøgelse, der findes til dato af Verdenssundhedsorganisationen, der har man spurgt ud 60.000 mennesker på tværs af over 20 forskellige lande, og konstateret, at her ligner det, at der er en prævalens, altså en forekomst af posttraumatisk stress på ca. 4%, som jo er lidt flere. Og som forberedelse til det her projekt her, så har jeg og mine kollegaer lavet nogle indledende undersøgelser, hvor vi har set på, hvad er PTSD-prævalensen, når vi ser på de symptomer, som man selv rapporterer, blandt 15-29-årige i Danmark, og der er det altså en lidt højere prævalens på op til 7%, ligesom vi også har fundet noget tilsvarende i en ikke-repræsentativ undersøgelse af den danske befolkning. Så det kommer til at være første fokus for mit projekt her. De her 7% her, det er ikke noget, som vi kan sige er gældende for den danske befolkning, så dels fordi det er baseret på selvrapportering af symptomer. Men en af de ting, som mit projekt kommer til at bidrage med, det er altså nogle større eller mere præcise estimater af, hvad er fordelingen egentlig af potentielt traumatiserende begivenheder i den danske befolkning, og hvordan hænger de sammen med symptomer på posttraumatisk stress? Det næste spørgsmål relaterer sig som sagt til den her udvidelse af gatekeeper-kriteriet, hvor man med rette kan begynde at stille spørgsmålstegn ved, om vi nu skal til at betragte alting som et traume, eller hvor grænsen egentlig går for, hvad der betragtes som traumatisk. Og hvis vi lader kriteriet være kriterier et øjeblik, så kan vi starte med den subjektive oplevelse under en akut traumatisering. For hvis vi er udsat for en begivenhed, der opleves så ekstremt truende eller chokerende, så kan vi gå i chok. Og det, der sker, når bevidstheden rammes af et chok, det er, at de her funktioner, som normalt er integreret, altså vores følelsesliv og vores adfærd, sammen med vores kognitioner, altså tænkninger, hukommelse og perceptioner, det sanseindtryk, de fungerer normalt integreret, men de begynder at fungere opsplittet fra hinanden, når det er, vi går i chok. Og den måde, det typisk ser ud på, det er, at vores følelsesliv bliver lammet. Det går i en midlertidig dvaletilstand, imens de andre funktioner her, perception og kognition og handlinger, begynder at fungere i en hypertilstand. Og det er faktisk rigtig praktisk, fordi det, at de fungerer i en hypertilstand, sætter os i stand til lynhurtigt at orientere os igennem vores sanser. Så perceptionen sørger for, at vi får et hurtigt overblik over, hvad er det, der foregår her. Kognitionen i en hypertilstand sætter os i stand til lynhurtigt at lave en indledende analyse og fortolkning af, hvad betyder det her for mig? Hvor kommer faren fra? Hvad skal jeg gøre? Og handlingerne i hypertilstand sætter os i stand til på en instinktiv måde at reagere på en måde, som der kan genetablere sikkerheden i situationen eller bringe os selv i sikkerhed. Og nogle af de her instinktive handlemåder, som vi kender allerbedst, det er kæmpe- og flugtreaktionerne. Men nogle også almindelige reaktionsformer, som er mindre kendte, det er de her reaktioner, hvor man enten fryser, altså oplever sig fuldstændig immobiliseret i situationen, eller det, vi på engelsk kalder tend and befriend, altså hvor man tilnærmer sig en almægtig fjende, som f.eks. under en gidselsituation, eller hvis man er udsat for partnervold. Og det, der er særligt ved den her situation her med bevidsthedens chok og den måde, vi agerer på, det er, at den her trusselsvurdering, som vi laver, den er i sagens natur spontan og subjektiv. Den trækker på vores umiddelbare erfaringer med den situation, vi befinder os i, vores umiddelbare forståelse af den, og så handler vi på den måde instinktivt ud fra, hvad vi tror,
at vores indledende indtryk kan forbedre situationen og sikre vores overlevelse. Og den her fundamentale subjektive karakter af vores trusselsvurdering og vores handling i det her øjeblik her, hvor vi er i den akutte traumatiserende situation, altså noget, der står i skarp kontrast til, at vi i ICD-10-kriteriet her for, hvad der udgør et traume i PTSD-diagnosen, arbejder med en normativ beskrivelse af, hvad det traume er, altså noget, der vil udløse samme symptomer hos næsten alle, eller en, kan man sige, hændelses- eller fokuseret beskrivelse af det, at den fokuserer på aspekter af hændelsen. Men noget af det, som der blev muligt, da det var, at vi begyndte at optage PTSD-diagnosen i diagnosemanualerne, det var, at vi kunne lave nogle systematiske undersøgelser af, dels hvor hyppigt forekommende er potentielt traumatiserende begivenheder egentlig i befolkninger og i forskellige lande, og hvordan hænger det sammen med risikoen for at udvikle symptomer på posttraumatisk stress. Så hvis vi starter med toppen her omkring de exceptionelle hændelser, så var tegnet der sig rimelig hurtigt et ensartet mønster på tværs af de her befolkningsundersøgelser, som man kunne gennemføre, som der viste, at de her hændelser her, der kunne give anledning til udvikling af posttraumatisk stress, de faktisk slet ikke var så sjældne, som man gik og troede. Den undersøgelse, jeg talte om tidligere fra Verdenssundhedsorganisationen, hvor man har spurgt over 60.000 personer, har konstateret, at når man spørger mennesker i voksenlivet, så vil der være 70%, der kan nikke ja til at have været udsat for en potentielt traumatiserende hændelse i løbet af deres liv. Og gennemsnitligt skal man regne med i den her undersøgelse her at møde over 3. Kigger vi på en anden undersøgelse, som der blev gennemført i USA, så har vi her en figur over fordelingen af traumer og risikoen for at udvikle posttraumatisk stress som følge af eksponeringen. Ud af x-aksen her, der har vi procent af befolkningen, og op ad y-aksen, der har vi forskellige typer af traumatiske hændelser. Og kigger vi i toppen, så er det, som der er allerøverst, det er, at man er vidne til andres død eller til skadekomst, eller at man selv er i et uheld, som f.eks. kunne være en trafikulykke. Og ser vi ned i bunden, så er der sager som, at man har været udsat for vold i barndommen, eller barndomstraumer, eller en voldtægt. Det, som vi kan se her, det er, at i toppen, der har vi de hyppigste traumer. Der ser vi på den røde bar, det vil sige den øverste inden for hver af kategorierne her. Set i relation til de øvrige traumatyper, der er eksemplificeret her, så er det forholdsvis almindeligt at være udsat for at være vidne til andres tilskadekomst. Det er forholdsvis almindeligt at være udsat for at være i trafikuheld eller en anden form for uheld, sammenlignet med at være risikoen for at være udsat for en voldtægt eller opleve barndomstraumer. Kigger vi så også på den næste del af den her kriterie A-beskrivelse om, at det skulle medføre næsten samme reaktioner hos næsten alle, men så har vi faktisk også gennem de her befolkningsundersøgelser fået anledning til at opdage, at det faktisk ikke er så typisk, hvordan man reagerer på traumatiske begivenheder, og posttraumatisk stress er faktisk ikke nødvendigvis den mest almindelige reaktionsform efter en potentiel traumatisk begivenhed heller. Det, der som ofte sker, efter man har været udsat for en potentielt traumatiserende begivenhed, det er, at man ikke udvikler posttraumatisk stress. Det er almindeligt at have en vekselvirkning mellem nogle oplevelser, der kan minde om nogle af de her symptomer på posttraumatisk stress. Altså, at man får nogle spontane erindringer omkring det, man har oplevet, og man forsøger at undgå at tænke på det, fordi det er følelsesmæssigt belastende. Men den her vekselvirkning mellem genoplevelse eller spontane erindringer og undgåelse er noget, som der også hjælper os med at finde ud af, hvad var det, der skete. Hvorfor var det skete, og hvad betyder det for mig? Hvad er konsekvenserne af hændelsen her? Og det vil for mange gå i sig selv igen. Mens for nogen vil det give anledning til, at man kunne overveje at diagnostisere med posttraumatisk stress. Ser vi igen på figuren her fra det amerikanske studie, så kan vi se, at den grønne bar angiver procenten af dem, som der har været udsat for traumet, som der er i risiko for at udvikle PTSD. Og den gule bare angiver procentdelen af dem, som der har været udsat for den traumatiserende begivenhed, der ikke udvikler posttraumatisk stress. Og her kan vi igen se også blot på tværs af de her typer af begivenheder, som der er anerkendte som adgangsgivende til PTSD-diagnosen, at der er ret store forskelle imellem, om man udvikler PTSD eller ej som følge af dem. Vidnebegivenhederne i toppen her og ulykkerne var nogle af dem, der var relativt mest almindelige i befolkningen, men det relativt set nogle af dem, som der er mindst risiko for at udvikle posttraumatisk stress som følge af. Til sammenligning kan vi gå ned i bunden igen og kigge på de her mere interpersonelle traumetyper, som er voldtægt og barndomstraumer, som er forholdsvis sjældne, som indikeret ved den røde bar, men som indikeret ved den grønne bar, er der forholdsvis større risiko for at udvikle posttraumatisk stress. Så på den måde er der variabilitet på tværs af traumetyper, men også i det hele taget. De her fund her, nu har jeg eksemplificeret to,
De har fundet noget, som vi ser på tværs af mange forskellige befolkningsundersøgelser, og det er noget af det, der har givet anledning til det her grundlæggende spørgsmål her om, når vi snakker om katastrofelignende begivenheder som potentielt traumatiserende, hvis perspektiv har vi så i forståelsen af katastrofelignende? Og det er det, som man har taget konsekvensen af i ICD-11, for man kan sige, de her hændelser, som er potentielt traumatiserende, de er ikke særlig sjældne i et befolkningshistorisk niveau, kan man sige. Det er forholdsvis almindeligt at være udsat for dem, men heldigvis kan man sige forholdsvis ualmindeligt for langt de fleste at være udsat for det. Så det er katastrofelignende begivenheder set fra individets perspektiv. Og det er noget af det, der har givet anledning til også, at man nu har arbejdet med et kriterie A eller gatekeeper-kriterie, der hedder en eller flere hændelser, som er ekstremt truende eller forfærdelige. Men som sagt, så kan man så også sige, at den her reformulering her til noget, der er mere orienteret imod oplevelsen af begivenheden frem for karakteristikken af begivenheden, inviterer til det her spørgsmål om alt nu skal til at være et traume, som også er noget af det, der bliver drøftet i den pågående diskussion, der foregår både i politikken, men faktisk også i Weekendavisen. De her mørkegrønne felter her, de illustrerer nogle af de typer af hændelser, som vi allerede nu anerkender som potentielt traumatiserende. Og det kan over en lidt bred kamp skære, som at vi anerkender trusler imod vores fysiske eller seksuelle integritet som truende og vidneoplevelser, i særdeles vil sige gentagende og relateret til ens arbejde. Noget af det forskning, som jeg og mine kollegaer har lavet, har også peget på, at de her hændelser, der er i den lysegrønne del af cirklen her, som at være udsat for psykisk vold eller stalking, der for nylig er blevet kriminaliseret i Danmark, og være udsat for mobning eller have en alvorlig sygdom, er noget, som der også hænger sammen med symptomer på posttraumatisk stress. Men vi ved altså ikke, i hvilket omfang og i hvilken grad, når vi samtidig tager højde for, at traumer jo forholdsvis sjældent kommer alene, når vi ser det også i et livsperspektiv. Så i hvor høj grad, at der er en relation imellem de her begivenheder her, når man tager højde for de traumer, vi allerede anerkender, er altså et åbent spørgsmål, som jeg kommer til at beskæftige mig med i løbet af det her projekt her. En anden ting, jeg kommer til at beskæftige mig med, det er det her spørgsmål om, hvad for nogle overvejelser almindeligt praktiserende læger og psykiater og psykologer tilknyttet sygesikringsordningen eller specialpsykologer i psykiatrien gør sig, når det er, at de skal finde ud af, om der er en klient eller en patient, som der skal viderehenvises til udredning eller behandles for posttraumatisk stressforstyrrelse. Det er nemlig sådan, at det tit er den almindelig praktiserende læge, som er adgangsgivende, eller som der er det første sted, man kommer hen for at få adgang til behandling efter posttraumatisk stress. Så derfor er det ikke uden relevans, hvordan de opfatter, hvad et trauma er, eller hvordan man arbejder med de her kriterier i klinisk praksis. Så en af de ting, jeg også vil undersøge, det er, hvad de her kliniske professionelle, som er trænet i at skelne imellem de almindelige reaktioner og de mere klinisk relevante reaktioner i form af PTSD, hvad tænker de egentlig om betydningen af det her nye kriterie A for den kliniske praksis, når det bliver indført? Og der kan man sige, hvis ikke at vi genoptager indførelsesarbejdet, så bliver det relativt hurtigt at svare på det spørgsmål, men så er der andre nuancer af det, som der er interessant. Til sidst, så er der også et spørgsmål, der handler om, hvordan vi så skal finde de traumatiserede personer her. Som sagt, så er der jo indført i tillæg til den her revision af kriterie A i PTSD-diagnosen en ny diagnose, der kaldes kompleks PTSD, som man kunne gisne om kommer til at forandre praksis, når det er, at det bliver indført, hvis det bliver indført. En måde, det kunne influere praksis på, det er ved, at der er flere personer, der kunne kvalificere sig til en screening eller en udredning for en posttraumatisk stressbelastning på grund af udvidelsen af det her nye gatekeeper-kriterie. Og det vil så også betyde, at der er flere kliniske professionelle, altså, som er de almindeligt praktiserende læger eller psykiater eller psykologer, som vil skulle foretage en vurdering af, om en patient kunne være traumatiseret uden nødvendigvis at være specialuddannet i psykotraumatologi. Og her er en af formålene så at finde ud af, om vi ved hjælp af et nyt redskab kan understøtte de her vurderinger her, så det bliver lettere at opdage. Der er rundt regnet kun én ting, som jeg hellere vil, end at gøre de her projekter her selv. Og det er ansat de to PhD-studerende, som jeg så også har fået midler til at finansiere ved hjælp af projektet her. En kommer til at fokusere på at udvikle det her redskab, samt at kortlægge fordelingen af potentielt traumatiserende begivenheder i befolkningen og undersøge sammenhængen med selvrapporterede symptomer på posttraumatisk stress og kompleks PTSD, så vi kan få nogle estimater af, hvor store problemer det er i en dansk sammenhæng. Og så er der en anden PhD-studerende, der kommer til at beskæftige sig med det her grundspørgsmål om, hvad et traume egentlig er, set fra befolkningsperspektiv af, men også set fra forskellige kliniske professionelles perspektiver. Og så er der vist ikke andet tilbage for mig at sige en tak
for bevillingen, og tusind tak for invitationen, og tak for jeres opmærksomhed.